Andersson. Bundo her, det er godt! Oh! Et supermål af Bundo! Samme med AGF'erne. Blume med en god aflevering. Bundo bruger lidt af sin fysik. Mikhailovic er med på den anden side, og Bundo går selv. Bundo igennem, og AGF på 1-0. Powermål fra Mustafa Bundo. Stadig er væk fra den centrale position. Derfor er der plads derinde. Det er en god aflevering, og så har han styrke. Han har styrke til at holde modstanderen væk, men han har så super styrke til med sin venstre fod. Aflevering derinde. Bundo får fat. Bundo en afslutning. Det fremragende af Bundo. En signaturscoring. Det var fuldstændig af med sin mand. Så sparer han det! Også at David Linsen godt ved, at han har en spiller her, som han kan spille på fremadrettet. Det der er et fantastisk godt spark. Det giver sig også bedre plads her bagude. Bundo igen. Fortsat Bundo med venstre benet! Mustafa Bundo bomber igen i Aarhus! Første gang i denne her sæson. Han er for lidt maskerne til at blafre. Ved vi. Godt løb af Bundo. Der er fart på kanterne, det ved vi også. Det er højrekanten her. Bundo en lille sparkefinte, og så sætter han den op i krogen. Fantastisk scoring her. Og et af AGF's varemærker her i den gode sæson, som de er kommet ind i her nu. Ja, det der, det er simpelthen fantastisk godt lavet. Og så løbeduel. Bundo over for Klander. Ind i strafferfeltet, og så sætter han den ind, Bundo. Og nu... Helt lidt underligt mål, det der. Talenter. Ja, han laver lige den her finte med at hæve sine højre skuldre. Se ud som om, han vil gå bagop, men så tager han trækket ind. Mustafa Bundo løber til bolden her, og det kan han. Det er ret køligt sat ind med højrebenet her. Venstrebensmål, højrebensmål, højreben på straffe. Kasper Højer finder igen Torstensson. Ej, var det godt. Bundo! Øj! Ej! Det er med en scoring. Jamen, vi har haft en lidt besynderlig start på kampen her, men nu fik vi det første mål. Hattrick med æren fra opgøret imod AaB. Bundo, som har søgt boks ind der på midten, og Bundo! Modsvar fra AGF! Og en af de helt hårde slagsen, som river Silkeborg forsvaret fra hinanden. Der kommer bold, og det er en situation, der skal kunne håndteres. Halskær, der mister et skridt, og kommer til at se rigtig, rigtig skidt ud, men så er det jo bare vidunderligt godt lavet af Mustafa Bundo. Der kommer Bundo, friløber, det er godt sparket, 1-0. Finder på, 1-0. Bachmann bliver forlænget videre ind i feltet. Afslutning, Bundo! Stolpe ind for Mustafa Bundo. Se, han er fuldstændig uddækket. Der er ingen i nærheden af ham.